Herfra kan vi så finde frem til den her nedligning, hvor at plus 4ac og minus 4ac er gået ud mod hinanden, og nullet er gået væk herhenne, fordi det har ikke gør nogen forskel, og de b i anden minus 4ac bliver derfor lavet om til et d, som er diskriminant. Det her, det er så egentlig svaret på en toledet størrelse, eller på kvadratet af en toledet størrelse, som hedder 2ax plus b i anden. Altså det vil altså sige, at det her, det er lig med hele den her oppe. Og så bliver det så lig med d. Ser vi? Det er lige med d. Så kan vi så gange det her ud, så det hedder fordi at den her står i anden, kan vi i stedet for at fjerne det her i anden af hele den her sætning, så kan vi tage kvadratroden af det hele, så vi siger sådan her, kvadratroden af 2ax plus b i anden, og så også tage kvadratroden på den anden side af d, og kvadratroden og i anden går så ud med hinanden, sådan, så det hedder 2ax plus b er lig med kvadratroden af d, og så kan vi så rykke, til vi siger, at der står 2ax plus b, og så fjerner vi b, sådan, så det kommer over på den anden side, minus b. Men inden det, så sætter vi lige et plus-minus tegn foran kvadratroden, fordi at det kan være begge ting, når det er kvadratroden. Altså hernede, så hedder det så plus-minus kvadratroden af d minus b, og den hedder så sådan her, 2ax er lig med, så rykker vi lige rundt på rækkefølgen, sådan hedder minus b plus minus kvadratroden af d. Og så vil vi godt have x til at stå alene, da det er det, man går efter at finde frem til. Så siger vi, dividerer vi, altså når der står 2ax, så betyder det egentlig, at der står et hemmeligt gangetegn mellem det hele, så derfor dividerer vi x med de 2a, for at få den til at stå alene. Nej, 2ax hedder det. Med de 2a, så kommer x'et til at stå alene bagefter, og det samme gør vi på den anden side, minus b plus minus kvadratroden af d, og dividerer den med 2a. Og så ender vi ud med at få, at 2a og 2a går ud mod hinanden, og x er lig med minus b plus minus kvadratroden af d, divideret med 2a. Og på den måde har vi så fuldført beviset for diskriminantformlen, og kan derfor lave en lille firkant hernede. Yes!